Og så har jeg jo købt, og det skal jeg ikke sige nogen, jeg har købt en pibe til min mund, men det må ikke vide det, så hold lidt lav profil med det. Men jeg er så glad for min mund, og jeg har haft den i så mange år, og vi går godt i spænd sammen. Så jeg har købt en pibe, men det er ikke en hvilken som helst pibe. Jeg har købt en Iben-pibe til min mund, og du kan lige se en lille reklame for den. Er der Iben-pipen, Iben? Ja da. Iben-pipen er den eneste pibe fremstillet af hærdet mandarin. Sådan en pibe, den må jeg bare have. Hey, Jonas! Na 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 na. Jonas fra Puls, Jonas fra Puls. Hey, Jonas fra Puls. Det er høje spring, Jonas.